til. I dag har vi Peter med fra Arla. G, velkommen til. Har du stillet os med Arla? Ja, mange tak, fordi jeg var deltager i jeres program. Ja, et hektisk år med både optur og nedtur. Har I nogle planer for at rette op på de negative ting, der har fundet sted her? Jamen selvfølgelig har det. Jeg har selvfølgelig været et hektisk år. Jeg synes, vi startede positivt. Arla Foods, vi indleder nu et samarbejde med verdens største mejeriselskab, Dairy Farmers fra Amerika. Samarbejdet skal sikre, at vi får de nye strategiske mål opfyldt om at fordoble omsætningen i USA inden 2020. DFA er i lighed med Arla et andelsselskab. Selskabets ejer er 5.000 mælkeproducenter, hvilket går ind for lidt det samme, som vi gør i Arla. DFA forarbejder årligt omkring 28 milliarder liter mælk, og dermed er verdens største mejeriselskab. Så kan vi så se på det negative, det er, at vi desværre også er blevet påvirket af Brexit. Det Storbritannien er en af de største markeder for os i Arla. Derfor blev Arla i løbet af sommeren 2016 nødt til at lukke et stort mejeri om kapacitet på 130 millioner liter mælk. Derfor er omkring 200 medarbejdere blevet fyret i forbindelse med lukningen i mejeriet. Hatfield, Perrin og øst for London, som vi selvfølgelig er meget ked af. Ja, det er klart. Jeg har hørt en fugl synge om nogle problemer med jeres mælkeforsyning og større efterspørgsel. Jamen, altså sådan har det faktisk været altid, så derfor er der nogle mælkekvoter, som vi selvfølgelig skal håbe på. Og derfor har vi selvfølgelig også en vanskelig opgave for os i 2016, at den globale mælkeforsyning, altså udbydet, vil være større end efterspørgsel. Ja, det er klart. Ud fra jeres opspørgsel, så kan I ligesom fremtidigt bruge mange penge på promotion på de forskellige markeder. Kan du det? Jamen, det er helt korrekt, det har vi gjort for at oplyse folk omkring vores optimering af produkter og den viden, at Arla er ejet landmændene og ikke bare en normal virksomhed. Samtidig er det også fordi, at der er den der større udbud end efterspørgsel, og derfor skal vi ligesom have konkurrenterne på vores promotion. Vi ser, at afkastningsgraden er den samme i 2015 som var i 2012. Kan du forklare det? Ja, det kan jeg i hvert fald. Det er, vi er blevet meget mere effektive, og det er så sådan noget opstart, men samtidig så har vi brugt de her flere penge på promotion, blandt andet, som gør, at vores afkastningsgrad er blevet for det samme i 2015 som i 2012. Ja, så du siger egentlig, at jeres omkostninger er steget, men I tjener flere penge? Ja, det kan man på en måde sige. Vores omkostninger er faldet nogle steder og steder andre. Ja. Jeg får lige at vide i Østland, at vi har en Karl Erik med på linjen. Yes. Hej Karl Erik, tak fordi du er med i dag. Hvordan har promotionen påvirket det amerikanske marked? Det er gået rigtig godt, og siden vi har lavet samarbejde med verdens største mejeri, Dairy Farmers of America, så har det været rimelig let for os at komme ind på markedet, og det har skabt nogle gode fans, og det giver os en rigtig god fremtid på det amerikanske marked. Mange tak for det. Tilbage til studiet. Velkommen tilbage til studiet. Vi er her tilbage hjemme med Peter. Peter, vi har lige set amerikansk valg med Trumps præsident. Hvordan tror I det vil påvirke Arla, og er vi klar til at slå imod, hvis der kommer tab? Ja, altså det kommer som et chok for os alle sammen. Det er klart. Vi regner ikke med, at det har en stor effekt på os, men det er klart, at vi vil kunne mærke det. Men som vi står lige nu, har vi en tilfredsstillende likviditetsgrad på 100%, så indtil videre står det rigtig, rigtig fint. Hvis Trump kommer til at sætte begrænsninger på vores eksport af varer til USA, vil det helt klart komme til at ramme os, og helt klart komme til at ændre vores målsætning, da vores målsætning er at fordoble vores omsætning på det amerikanske marked. Men samtidig har vi også en rigtig god solidaritetsgrad på 57%, som gør, at vi er klar til at modstå det her tab, hvis det kommer til at ske. Jo, men altså det lyder rigtig godt, men lad os nu forestille os, at Trump og Storbritannien, som er en her til store markeder, de laver de der restriktioner på mælk. Hvordan vi økonomisk kunne stå mod det? Vil vi være klar til at betale gæld tilbage? Yes, altså der er jo ikke nogen grund til at betale vores gæld tilbage med det samme, fordi vi har jo stadig en god virksomhed i rigtig mange andre lande, og ja, men vi har en gearing på, der er svinget fra 3,9% gange og ligger nu på 3,3 gange, som er et fald på 18% over de sidste 4 år. Vi prøver at holde ned på 3 gange, og med vores soliditetsgrad, som ligger rigtig selv godt, så vil vi jo være stærke til de her store tab, som måske kan komme. Så lige nu mener jeg egentlig, at gearingen er rimelig stabil. Det mener vi, ja. Det er super. Men jeg kan se, at jeres gældsrente er faldet med 39% til 1,65 og en afkastningsgrad på stabile 11,13. Var det en idé at tage flere lån? Altså jo,
hvis vi nu skulle kigge effektivt på det, så kunne vi godt sagtens tage flere lån. Men der er ikke rigtig noget, som vi kunne bruge at slå til i forhold til den her mælk, at vi ikke må producere mere mælk på den måde. Men selvfølgelig kan vi komme ind på det amerikanske marked og komme ind og sælge der, som vi også helt klart er i gang med. Men lige nu kræver det ikke flere løn, men det vil være en god idé, at vi tjener på at arbejde med gæld. Godt. Tilbage til vandet. Godt. Tilbage til vandet.